I det her afsnit skal vi se, hvad Kjartan han ligger og råder med i 77'eren. Vi skal hjælpe en stakkels franskmand, som er strandet midt i Saharas ørken. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi se, hvordan det går med drengene Oscar og Henrik, når de kommer i mål i årets Marokko Desert Challenge. I sidste afsnit spurgte jeg jer derude, om I kunne tænke jer at se mere til den Scania 141, som vi fik hjem fra Australien, og som endte sin rejse i Silkeborg i et meget spændende museum. Og det var jo fuldstændig vildt, hvor mange der kommenterede på det, og havde lyst til at se mere af den her 141, så jeg kan allerede nu love jer, at der kommer mere på den her kanal, nemlig et helt afsnit omkring 141'eren. Alt imens vi ligger og råder rundt med 8x8'eren i sandkassen, ja, der ligger Kjartan og kører endnu en X-Power fra Haderslev for X-Jagt hele vejen til Grækenland. Ja, rent faktisk, så er det første gang, at han kommer så langt sydpå. Efter endnu en perfekt levering på havnen i Athen, ja, så går det videre mod Italien, fordi her, der venter der et rigtig spændende returlæs. Der er jo for alvor gået 143 i den derhjemme i Danmark. Og hvor alle andre de går efter en streamliner, så er Peter fra Horsen gået efter en bil med lidt et andet udtryk. Og den bil, den skal vi sgu da have med hjem til ham. Så af med svanehalsen og på med 143'eren, og så går det ellers nordpå op mod Horsens. Alt imens Kjartan, han som sagt går og hygger sig med 77'eren, der går vi og knokler med 8x8'eren hernede i Sahara. Vi mangler kun to etapper, og Sten og Lars de knokler på livet løs hver aften, når drengene kommer hjem i mål, for at cyklerne de skal spille 100% til næste morgen. Der bliver skiftet olie på cyklerne hver dag. Fodhvileren, de skal lige rettes op, for de har fået nogle tæsk efterhånden. Og så skal der fejlfindes på ledningsnettet, fordi roadbooken, den vil ikke helt, som føreren han vil. Og så skal der jo selvfølgelig lige en lille snaps der. De næste to dage, de byder for alvor på sand, så der skal de groveste dæk til nu. Vi er nået til Mesuga, og det er her, man for alvor møder Saharas berygtede sanddyner, når ørkenlandskabet lige pludselig fra den ene meter til den næste forvandler sig til verdens største sandkasse. Det er sgu svært at beskrive, hvor voldsomt det er, og hvor store dynerne de rent faktisk er. Men når man til solnedgangen sidder på en af disse over 120 meter høje dyner, bliver man klar over, at det, der venter drengene her, er alt andet end en tur i bare en lille sandkasse. Det her, det er voldsomt. Næste morgen får vi sendt drengene afsted, og rally køres jo ikke som hold, men derimod som enkeltpræstationer. Af hensyn til drengenes unge alder, de er nemlig kun 18 og 19 år gamle, og er dermed de yngste deltagere ever på det her rally. Ja, så har jeg sagt fra dag 1 af, ja, allerede da vi planlagde det her hjemmefra, at de skal følges ad på grund af sikkerheden, så de kan hjælpe hinanden. Og lige præcis derfor mister de jo faktisk flere minutter i placering hver evig eneste dag, fordi de må vente på hinanden efter starten. Men den tid er godt givet ud i forhold til sikkerheden, og det er noget, vi har lovet møderne derhjemme.
Tænk at skulle orientere sig herude. Og det kan jo også godt være svært at forstå, hvordan man kan komme igennem det her, uden at sidde fast, især for lastbiler. Dagens etappe er rigtig hård, fysisk hård, og Oscar han styrter rent faktisk også i dag om en tur forbi lægerne, som rallyet stiller til rådighed. Vi skal videre mod næste lejr, rent faktisk den sidste lejr, fordi vi skal snart i mål. Vi blæser afsted med 90 km i timen, fordi vi har travlt i dag. Men der er jo altid nogen, der har mere travlt end vi har, og dem giver vi plads til. Jeg må blankt erkende, at jeg aldrig nogensinde kan blive træt af at køre i Marokko. Hver dag ser man ting, man ikke har set før. En ny oase, en ny landsby, der slet ikke ligner den, man så i går, og så minderne fra en svunden tid. Og så sker det. Der står en af de andre servicelastbiler i siden af vejen, og en desperat mand står og vinker efter os i håb om, at vi stopper og hjælper ham. Og selvfølgelig så gør vi da det. I need your help, please, my friend. We have a little boy. Så skal der arbejdes. Hans højre forhjul er eksploderet, og den ligger nu så lavt, at han ikke kan få en dunkraft under. Men så er det jo godt, at vi har en rigtig kran. Endnu en servicebil stopper, og det er Team Boss. Og hold nu godt fast, chaufføren er en rigtig god makker af os. Han hedder Chef. Det er sat med god humor og hedder Chef. Og kører for Boss. Wait. På med det nye hjul, og så er vores nye franske ven ellers glad igen og finder hurtigt en betaling frem. Baguette! French beer! Are you happy now? Baguette! Are you happy? I'm so happy! Det er bare så fedt. Vi skal ikke hjem, vi skal videre, fordi i morgen, der venter den sidste etape. Så er vi klar til den sidste etape, og den her gang er det kun 160 km til, at drengene har gennemført det her fuldstændig sindssyge løb. Vi tager os hurtigt afsted, for de rent faktisk ligger drengene ret godt i løbet, og vi vil bare være der, når de kommer i mål. Det er 6 dage siden, at Oscar og Henrik de startede i Agadir. 2 ryttere på henholdsvis 18 og 19 år, som de yngste deltagere på det her rally ever. Over 3.000 offroad kilometer senere kommer de så i mål som nummer 10 og 11. Og det er rent faktisk en fuldstændig sindssyg præstation. Og det er alle faktisk klar over, fordi folk de valgfarter til for at få taget et billede sammen med vores 2 drenge i rødt. Selv vinderen, selveste Paul Tarres, kommer over med sin cykel til drengene. En super behagelig fyr for at ønske dem tillykke. Det er sgu stort. Rallyet er slut, og vi opnåede det, vi ville med vores rallyteam Max Hunt Racing, nemlig at gennemføre The Morocco Desert Challenge med de yngste deltagere ever. Der er kun én ting tilbage i dette års rally, og det er at fejre på den helt store klinge. Og det blev der. Teamet flyver nu hjem her fra Tangier, og jeg tager mig alene op til færgen over til Europa igen, og der skal jeg mødes med Ragnhild og Arn og Adik, mine 2 drenge. Og så kører vi sammen hjem mod Södertälje igen.
kunne du tænke dig at se, når vi kører op over Pyrenæerne af de mindste bjergveje i 8x8'eren, hvem vi møder i Frankrig, og hvad vi skal kigge på i Eindhoven, når vi kører hjem mod Södertälje, så bliv hængende her på kanalen, like og subscribe, og så plinkes vi ved derude. Ha' det godt så længe. Møgne her fra Södertälje.